Ken Knudsen. En kort beretning om et udvalg af musikken. Ken Knudsen er en af jazzfusionens mest kendte keyboardmusikere og en meget fin og dygtig lydarkitekt, når det drejer sig om at skabe lyd og klange til både musik og lydmalerier. Han startede med at spille akustisk piano, men gik gradvist over til elektriske og elektroniske keyboards. Han er medlem af gruppen Secret Oyster fra 1972 til 1976. En af grundene til, at hans udvalg af keyboards ikke er nævnt her, er, at der ikke er en oversigt, og at oplysningerne på nettet er tvivlsomme. I 1976 samarbejder han med Niels Henning Ørsted Pedersen, der spiller akustisk bas på pladen Pictures. Her spiller han piano, elpiano samt Moog synthesizer og strygeensemble. Pladen er smukt og behageligt udført, og man kommer ind i en verden af billeder fra mange steder af vores land. Havet, skovene, landsbyer, haver, parker, og man mærker en rolig og stille stemning. I 1977 bliver jazzfusionsgruppen Entrances plade med samme navn som gruppen udgivet. Gruppen ledes af Palle Mikkelborg, der spiller trompet, flygelhorn og diverse keyboards. Bo Stief medvirker på bas. Jesper Nehammer medvirker på saxofon. Og Kasper Winding på trommer, percussion og diverse instrumenter. Ken Knudsen medvirker på piano, elpiano, minimoog og polymoog synthesizer. I 1978 udgiver Entrance pladen Live as Well, som er den anden og sidste plade med Ken Knudsen på keyboards. Pladerne indeholder fyldige, til tider tunge, men også lette lydflader. Man bliver ikke i tvivl om, hvem der spiller på keyboards. På numrene 543, Parpadella Dance, Poor Cathy og Italian Slides bliver synthesizerne brugt med nogle af Kenneth Knudsens til tider helt unikke lydformer, spillet på minimoog og polymoog. Der er også mere rolige stykker, som nummeret Cream med Palle Mikkelborg på string synthesizer, Kenneth Knudsen på elpiano og polymoog synthesizer. Helt centralt i dette stykke ligger Bo Stief med sit unikke basspil. Dette triostykke er et af pladens smukkeste stykker. Udenfor ligger Stone Forest med en meget speciel stemning. Glass Prince lægger ud med en stille stemning, der derefter bliver afløst af en form for Miles Davis stykke, hvor Palle Mikkelborg udfolder sig med et klassisk fusionsstykke på trompet. Stykket Tropical Song er et stykke, der også er lavet til filmen Strømer med Jens Otto. Pladeversionen er et smukt og eminent godt udført stykke med flotte lydflader og et veludført blæser og keyboardspil. Trommerne er spillet hen imod Birdland, men uden at stykket bliver et plagiat af denne. På Live as Well bæres pladen af stykkerne Afternoon Deep, Evening Hair samt følgende fra optagelserne fra koncerten fra Montreux, Poetic Mess og Girl with Her Hat. Alle har hver deres stemme, og på Afternoon Deep spiller Bo Stief et fremragende basspil, og Ken Knudsen ledsager på elpiano. Palle Mikkelborg og Jesper Nehammer kommer ind med blæserne, og Jon Christensen, som har afløst Kasper Winding på trommer, spiller et effektivt trommespil. Evening Hair har Ken Knudsen på piano og elpiano sammen med Jesper Nehammer på saxofon. Stykket er godt skruet sammen og bringer en stemning af en dag i en park frem i lydbilledet. Stykkerne fra Montreux, Poetic Mess og Girl with Hat bliver eminent godt udført.
Girl With Her Hat starter med Palle Mikkelborg på blæser, og stykket bliver bygget op for så at kulminere i en synthesizer-solo spillet af Ken Knudsen i en ekstrem styrke, der bliver stykkets højdepunkt. I 1979 udgiver Ken Knudsen pladen Anima, hvor Kasper Winding medvirker på trommer, percussion, bass og guitar. Ken Knudsen spiller keyboards og synthesizer. Pladen indeholder stykker med stemninger og lydflader fremført på Ken Knudsens fine og unikke stiler, blandet med jazzfusion. Fra 1980 til 1985 udgives de 3 albums Kilgore, Songs og Shanghai Circus af gruppen Anima, der er ledet af Ken Knudsen, som også spiller keyboards og synthesizer. Mikkel Nordsø spiller guitar, Michael Friis spiller bass og Ole Theil trommer. Her kommer der en mere rockpræget lyd ind i lydbilledet, der tager lytteren med ind i en verden af ekstreme lyde fremført på synthesizerne og Mikkel Nordsøs guitar. Ken Knudsen, Niels Henning Ørsted Pedersen og Palle Mikkelborg udgiver 1987 pladen Heart to Heart. Her bliver Palle Mikkelborgs trompet og flygel sammen med Niels Henning Ørsted Pedersens akustiske bass samt Ken Knudsens keyboards til et billede af en ensom person, der sidder og kigger ud af et vindue, mens regnen siger. Derefter toner solen frem mod slutningen af pladen. På denne plade spilles der en smuk version af Imagine af John Lennon. Ken Knudsen udgiver I, Me, Him, som består af 4 stykker. Disse er at finde på CD og kan i disse tider være svært at få fat i, da den er udgået, og derfor lettest lånes på biblioteket. Architecture åbner pladen. Stykket er et meget intens lydbillede med både lyde på bånd, der bliver sat ind på forskellige tidspunkter. Der bliver brugt sampler og andet elektronisk udstyr til at frembringe lyde af en ringende telefon, gående personer på et fortov og meget mere. Palle Mikkelborg spiller trompet og flygel. Stykket er skrevet i 1986. Næste stykke, Love Peace, er udført på et Steinway Grand Piano. Stemningen er mørk, men meget veludført og lyder meget enkelt uden at være det. Stykket er fra 1980. Næste stykke, Illusion, er et meget fint og veludført stykke med flere stemninger. Man synes at kunne ane et kaotisk, men også et organiseret lydbillede. Stykket er udført på sampler, keyboards, synthesizer og piano. Stykket er fra 1987. Sidste stykke, Mysteriedanserne, er et meget langt stykke med flere former for stemninger, som man bliver trukket ind i og bliver ført igennem en verden, der til tider er mørk, lys, men til tider også meget øde og ensom. Stykket bliver udført på synthesizer og et Steinway Concert Grand. Palle Mikkelborg medvirker med sit flotte og stemningsfyldte spil på flygelhorn og trompet. Pladen Bombay Hotel udgives i 1987 og har Ken Knudsen på keyboards og synthesizer, Ole Theil på tablas og Mikkel Nordsø på akustisk guitar. Pladen er fyldt med indbydende samspil mellem de 3 medvirkende. Numre som Now What, Life Flow
og Not Only for Pleasure er smukke og stemningsfyldte, samt ikke at forglemme Mellow Day og Mr. Why Not. Trioen udgiver under gruppebetegnelsen Bombay Hotel pladen Flower, som er et smukt og behageligt album med en eventyrlig stemning af en park eller en have med blomster og frugttræer og en flot lys himmel, der bliver til aften og senere nat. Numre som Stevie Wonders The Secret Life of Plants og Fool on the Hill af The Beatles er veludført og smukt arrangeret. Endnu et godt samspil. Resten af pladen er også behagelig og lyttevenlig. Lyden er mere blid end på den forrige plade, der ikke at forglemme også har dens egen kvalitet og stilart. Dette var en beskrivelse af noget af den musik og lydmalerier, som har den største og mest omfattende personlighed og musikere i dansk jazz og andre former for musik, når det drejer sig om synthesizer og den måde, de bliver brugt på.